Velkommen hos HV Transport. Vi er en vognmandsforretning beliggende i Herning, som blev etableret tilbage i 1992 af min far, Poul Jørgensen. I dag har vi 35 lastbiler og 50 ansatte. Siden etableringen i 1992, der har vi udvidet ejerkredsen med min kollega Jan, min storebror Rasmus og mig selv. Vi har i dag, ud over den traditionelle vognmandsforretning, hvor man sælger sand, grus og jord, også etableret afdelinger med biogas og gylle, kran- og containerafdeling, og så har vi sandshoppen, hvor man kan bestille materialer online, og så driver vi en grusgrav. Skal jeg fremhæve 5 faktorer til vores vækst, så vil jeg sige dygtige medarbejdere, hårdt arbejde, høj service, ordentlighed og innovation. Det har siden begyndelsen været en vigtig del af vores DNA, det her med, at vi udvikler hele tiden nye løsninger sammen med vores kunder. Og tilbage i 1998, der var vi nogle af de første pionerer inden for det her med at bygge gyllevogne til lastbiler. Hvis jeg ser ind i fremtiden, så er det meget, meget vigtigt, at vi får indtænkt digitalisering og grøn omstilling i hele vores forretning. Og det er noget, vi har arbejdet på her hen over de seneste år. Derfor var det også med stor stolthed, at vi i 2021 vandt den grønne transportpris. Og det var blandt andet på grund af, at vi har investeret i Danmarks første biogaslastbil, som er 100% CO2-neutral. Men vi ville gerne nogle skridt videre, og der fik vi hjælp af Lars fra Erhvervsrådet. Og vi har så blandt andet fået udarbejdet vores første klimaregnskab. Vi har fået sat gang i nogle processer, hvor vi har haft interne kurser med vores chauffører omkring energirigtig kørsel. Vi har investeret i nyt materiel ud til lastbilerne, så de kan få daglig feedback på deres kørsel. Og som det allernyeste, så er vi begyndt at arbejde på, at vi kan fremvise et CO2-aftryk på alle vores kunders fakturer, når det er, de har bestilt en ordre eller en levering ved os. Vi synes, at fremtiden ser lys ud med samarbejde med Erhvervsrådet, fordi det er rigtig godt for os som en lille mellemstor virksomhed, at vi kan trække på nogle eksperter, der giver nogle input, som vi ellers ikke ville have tid til at kunne nå frem til.